Okay, nu har vi så et grundbeat, og det som I skal nu, der skal I faktisk rigtig ud at lege, fordi at vi skal lige have slettet den her M, og så skal vi simpelthen markere hele vejen hernede ved bassen, og så har I faktisk et kæmpe råderum mellem den blå her, altså hi-hatten, og så bassen hernede, hvor I faktisk må sætte ikke mindre end 20 prikker. Og lige nu gør jeg det så, og jeg er ret sikker på, at når jeg har gjort det, og jeg lige om lidt prøver at afspille det for jer, og jeg gør det virkelig tilfældigt, jeg kan næsten ikke engang høre, hvad det er for nogle jeg vælger. Øh, altså helt op til 20, så sådan cirka en del må det blive. Så lyder det sikkert virkelig åndssvagt. Bum og bum. Nu trykker jeg lige play, så kan vi høre det sammen. Yes, så det var mit beat so far, og det kan man jo altid sidde og rette i. Tag gerne god tid til den her øvelse, fordi der er ret mange fede forskellige instrumenter, man kan lege med her. Jeg ved godt, vi stadig er inde i den her klik, det skal I nok få lov til at ændre senere. Men prøv at sætte 20 forskellige prikker mellem den blå heroppe og bassen.